I det her billede har Hammershøi malet med en lidt mere dækkende teknik, end det vi ofte ser i hans billeder. Det vil sige, at han udnytter ikke grunderingsfarve på samme måde som ellers. Umiddelbart kan billedet måske se lidt gråligt og ensfarvet ud, men kigger man nærmere efter, er der en lang skala af varme og kolde farver. Der er gullige, grønlige, violette og forskellige hvide nuancer. Man kan se på den hvide vindueskarm til venstre i billedet, at den ikke er helt lige. Men sådan har Hammershøi faktisk ikke malet den. De små sving er kommet, da billedet eller lærret blev spændt op på sin blændramme. Mens det blev malet, har det formodentlig siddet på et malebræt, ligesom det vi kan se på staffeliet i motivet her. Et maleri, som er malet næsten samtidig med det her interiør, men med en helt anden brug af oliefarven, er Willumsens bjergbestigerske.